Fattigdom er ofte til debat. En af de mest udtalte stemmer i debatten om fattigdom har været Pernille Skipper. I interviewet kan du høre Pernille fortælle om sit syn på fattigdom og fattigdomsgrænsen. Interviewet er lavet i forbindelse med Forsorgsmuseets debatudstilling Fattigdom på tværs og indgår i et gratis undervisningsmateriale om fattigdom. Du kan finde filmen og undervisningsmaterialet på Forsorgsmuseets hjemmeside www.forsorgsmuseet.dk. Altså, når der er nogen af os, der har det skidt, så går det også ud over vores fællesskab, hvis man kan sige det sådan lidt overordnet. Men fattigdommen for 150 år siden er jo først og fremmest markant anderledes, end det er i dag. Man forestiller sig jo dengang sult, at hvis man levede i fattigdom, så levede man også med tanken om, at man ikke vidste, hvor der skulle komme mad fra dagen efter, og måske rækker man rundt på landevejene. Det er i hvert fald de billeder, man sådan har om fattigdom for så lang tid siden. Det er jo noget markant andet, end det er i dag. Fattigdom i dag er jo netop ikke sultegrænsen. Fattigdom i dag er i langt højere grad afsavn. Altså hvis vi kigger på nogle af de familier, som vi definerer som fattige i Danmark i dag, så er det jo familier, som har svært ved at få dagligdagen til at hænge sammen. Nok er der mad på bordet, men det er svært at få råd til at købe sund mad. Det er svært at få råd til forsikringer. Børnene har måske ikke mulighed for at komme med til børnefødselsdage, fordi der er ikke råd til en fødselsdagsgave. De har ikke forsikringer. Mange mangler simpelthen penge til den medicin, de har behov for. Så der er også nogle konkrete afsavn, som godt nok er anderledes, end det var, men samtidig er afsavn, der gør det svært at deltage i samfundet på lige fod med alle os andre. Der er bestemt fattigdom i Danmark i dag. Der er dels mennesker, som lever for så få penge, at de har svært ved at fastholde en bolig. Det ser vi også, at hjemløsheden den stiger. Især blandt unge mennesker, som ellers burde, kunne man sige, være i stand til at have et arbejde og fastholde en bolig. Ja, så har de simpelthen ikke, hvis de bliver ramt af arbejdsløshed en periode, mulighed for at blive i deres bolig. Vi kan også se, at der er børn, som lever i afsavn. Det er jo fordi, der eksisterer konkret fattigdom. Men det er jo også fordi, at der er en voksende ulighed i vores samfund. Det er jo ikke sådan, at vi alle sammen bliver fattigere. Det er faktisk sådan, at der er en lille gruppe, der bliver fattigere, og så er der en lille gruppe, som bliver rigere. Og derfor er diskussionen omkring fattigdom jo også en diskussion omkring lighed i vores samfund. Altså, hvordan fordeler vi de goder, der er i vores samfund? Jeg synes så noget som fritidsaktiviteter til børn, det er meget vigtigt i den her diskussion omkring fattigdom. Og det er fordi, vi ved, at for børn betyder det noget i deres opvækst, hvis de ikke har mulighed for at deltage i de sociale aktiviteter, som alle de andre børn i klassen de deltager i. Når de ikke har de muligheder, så vokser de op med reelt set også dårligere muligheder for fremtiden. Så fritidsaktiviteter for børn, men også overskud til, at man kan komme med til en børnefødselsdag. Og så selvfølgelig noget så basalt som at kunne komme til tandlægen, når man har behov for det, og kunne købe den medicin, man har behov for. Så vil jeg vælge uretfærdighed. Vi kunne jo gøre det anderledes. Vi kunne jo have ladet være med at give selskabsskattelettelser, og dermed også lade være med at halvere kontanthjælpen for tusindvis af unge mennesker, som jo i højere grad er i risiko for at ende i udsathed og fattigdom på længere sigt. For mange vedkommende er det jo så også sociale problemer, som hænger sammen med fattigdommen, og det kan være psykiske problemer, misbrug, som bliver en ond spiral. Fordi det vi kan se, det er, at hvis man har dårlige økonomiske kår, ja, så bliver man også ringere stillet i forhold til sociale problemer, man har lettere ved at få en psykisk sygdom eller et misbrug, man har sværere ved at få uddannelse og arbejde osv. Så der er ligesom nogle mennesker, som er sendt ned i en ondsindet spiral, og som de har meget, meget svært ved at bryde. Man har skåret på sociale ydelser som kontanthjælp, sygedagpenge til mennesker, der er ramt af sygdom, folk, der er i førtids, flexjob og på førtidspension, altså som måske har et handicap,
eller en mere længerevarende sygdom. Når man træffer de politiske beslutninger, ja, så betyder det altså også, at der er flere mennesker, som ender i fattigdom. Ja, det kan enten være en meget teknisk diskussion, som handler om alle mulige forskellige målemetoder, om medianindkomster, afsavnsmetoder og budgetmetoder. Den tror jeg ikke er så vigtig i virkeligheden. Den moralske diskussion, den handler jo om at sige, der er et bundniveau i vores samfund, og der er ikke nogen mennesker, som vi vil have, skal leve under det bundniveau. Og derfor synes jeg jo i høj grad, når man diskuterer fattigdomsgrænse, så handler det om, at vi som fællesskab beslutter, at mennesker i vores samfund, mennesker, der er en del af vores fællesskab, de skal ikke leve for mindre end det her, fordi vi vil ikke finde os i, at de skal lide det afsavn, det medfølger at leve for mindre end den grænse. Det er rigtig svært at definere, hvad der er fattigdom, og det er jo en relativ ting, fordi det handler også om, hvad for nogle muligheder har alle andre i samfundet. Altså, hvor rige er alle de rige, hvis man kan sige det på den måde. Det handler om mange forskellige ting, og det gør det selvfølgelig svært at definere. Det er også noget, der udvikler sig i takt med, at vores samfund udvikler sig. Så vil vores opfattelse af, hvad der er fattigdom, altså hvad der er acceptabelt, at folk de lever under, det vil også forandre sig. Man deler i høj grad mennesker op. Jeg synes, en af de ting, som er det største problem med den diskussion, vi har omkring arbejdsløse mennesker i dag, det er, at det bliver gjort til så vigtig en del, om man er indenfor eller uden for arbejdsmarkedet. Man kunne jo vende det om også at sige, at de mennesker, som ikke har et arbejde i dag, det er nogen, der er ramt af noget uheldigt i en periode. Og arbejde 10-12 timer om dagen bag pigtråd, det mener jeg bestemt er uværdige forhold, også selvom man ikke har været i stand til at finde sig et arbejde. Jeg mener sådan set også, at der er nogle af de ting, som arbejdsløse potentielt set kan sættes til i dag, for eksempel at samle hundelorte op eller et eller andet, at det kan betragtes som uværdigt. Det er den samme tankegang, der ligger bag, altså at man tænker, at de mennesker, som ikke har noget arbejde, de vil som udgangspunkt ikke. Altså de er uværdige, eller de er dovne, og derfor sætter man dem bag nogle pigtrådshegn tilbage i fordomstid, eller også i dag, så sætter man dem til nogle nyttejobs. Og det er det her specielle syn på mennesker, der ikke har et arbejde, som nogen, der er dovne og ikke gider at kunne gå ud og tage et arbejde, som man siger, sådan som om det er noget, der bare står på en hylde, man kan tage ned, hvis de ville, men de faktisk slet ikke gider. Og det tror jeg er en helt forkert opfattelse i virkeligheden. Langt de fleste vil gerne have et arbejde, selvom de ikke kan finde det. Når man er arbejdsløs, så vil man stort set ikke rigtig noget hellere i verden, end at finde sig et nyt arbejde. Men vi kommer til nogle gange sådan generelt i vores samfundsdebat at se på mennesker uden arbejde, som om det er noget, de selv kan gøre for, som om de hellere vil ligge på sofaen med en meget, meget lav kontanthjælp, end at de vil bidrage. Og det tror jeg er forkert, og det betyder også, at vi stempler og stigmatiserer de mennesker, som er uden for arbejdsmarkedet. Også dem, som af en eller anden grund ikke nødvendigvis kan arbejde, eller ikke kan arbejde 37 timer om ugen, som de andre kan. Ja, hvorfor har arbejde så stor en betydning for os? Altså, jeg tror, det har det både for folk, der har et arbejde, og for folk, der ikke har et arbejde, fordi det jo dybest set handler om at være med til at bidrage både til sig selv og sin egen overlevelse, sin egen hverdag, men når man går på arbejde, så er man jo også med til at skabe værdi i samfundet og betale skat, som bidrager til os allesammens fællesskab. Så selvfølgelig vil vi gerne være med i det alle sammen. Hvis du har lyst til at høre Joachim B. Olsens meget anderledes svar på de samme spørgsmål, kan du finde hans interview på Forsorgsmuseets YouTube-kanal.